der gryjerdag. Følg med, når vi skærer en kæmpe gryjer op. Stor og flot fætter fra Schweiz. Jeg hedder Kenny Jørgensen. Jeg er 46 år gammel, og jeg har været i forretningen. Jeg er lidt i tvivl, måske 17-18 år. Nu får jeg ballade, fordi den bliver skæv. Nu er der nogen, der kommer til at hate på mig. Lad os se her. De ser gode ud, kunne sælge dem, hva'? Ja, det ser nice ud. Når man kommer ind hos Helios også, hvad kan man så købe? Man kan købe super høj kvalitet. Man kan købe oste fra hele Europa. Man kan købe charcuterie, man kan købe alt tilbehør, oliven og pesto, tapenader, vin, kiks, hjemmebagt brød, desserter, tiramisu, citronkager, hjemmelavede romkugler. Vi har så mange lækre ting, så man kan købe et fuldt måltid, man kan købe en pissefed oplevelse, og man kan få en sindssygt god betjening. Så man bliver, når man går herfra, så går man ikke kun med nogle sindssygt gode råvarer, man går også med fornemmelsen af, at man har købt noget af det rigtige. Man føler sig ikke snydt. Hvor mange er det, vi skal lave? 65. Nu er vi i gang med at forberede en masse sandwich, som bliver hentet her om et kvarter eller sådan noget. Af et arkitektfirma, som har bestilt. Og det er arkitektfirma, som ret tit kommer, så dem har vi også et godt forhold til igen. Så det er meget det der med, vi bare kender alle, ikke det? Som I kan fornemme, så er der gang i den her lille forretning, og det er sådan, det er hernede. Der er knald på. Lige fra morgenstunden. Lige fra morgenstunden. Også fordi vi som sagt møder en ret tidligt for at bage vores eget brød. I kan se, at det damper i baggrunden her, fordi vi skal lave en masse sandwich, der skal være færdige snart. Så, ja. Vi har lavet 10 nu, så vi skal bare have 25 mere. Altså den oprindelige historie bag Helgesost er, at der var en mand, der købte en Helgesost i Lyngby. Og så købte han en ostebutik i Virum. Og så købte han Ostebørsen, som den her hed, på Vandersvej. Og omdøbte dem alle sammen til Helgesost. Så derfor hedder den Helgesost. Helge? Jeg ved det faktisk ikke rigtigt. Der har ikke rigtig været nogen helge, mens jeg har været her. Jeg har arbejdet for en Allan. Og det gjorde jeg i næsten 7 år. Og så åbnede han en butik mere i Roskilde. Og så var det meget naturligt, at jeg fik muligheden for at overtage, da jeg havde været så længe. Og hvornår overtog du? Det er 8 år siden. Altså kvæg af, at jeg havde været her så mange år, og havde så godt kundekendskab. De fleste af de kunder, som kommer her, er meget loyale kunder, trofaste kunder. Så var det ikke den store... Altså jeg sagde tit til dem i min omgangskreds, at det føles lidt ligesom, når man har haft lejet en lejlighed, og så får mulighed for at købe den. At den der følelse af, det har jo hele tiden været det sted, hvor jeg var, og at det føles som på en eller anden måde også mit. Ja, så det var ikke sådan... Jeg har aldrig følt sådan, hey, nu er jeg selvstændig. Det har altid bare følt hjemligt. Det er jo nok en meget god måde at sige det på. Lysten til at lave det om til ens eget har hele tiden været der, ikke? Eller vi har også altid fået lov til at sætte et præg på det, der arbejdede for Allan. At komme med idéer, og det er ikke stoppet. Ja, man får idéer hele tiden til, hvad man godt kunne tænke sig af nye ting, ikke? Så det er dejligt. Så hvor gamle har I været, da I startede her? 13. Jeg var lige blevet 17. Ja. Så jeg bliver hurtigt sådan en lille familie hernede. I kan ikke se dem, det er fordi, de har fodlænker på. Ja. Det er ikke vildt, at sagt, jeg får penge af deres forældre på her. Bianca, hvor længe har du været her? 2,5 år. Ja. Hvad kan det være, at man bliver hængende så længe? Det er, fordi der er sådan et hyggeligt miljø hernede, og god stemning, og vi alle sammen bare har det godt sammen, ikke? Okay. Så har vi også nogenlunde god chef engang. Ja. Ej, hun er mega sød. Jeg sørger for at holde nogle gode fester for dem, så bliver de hængende, så tænker jeg, ej, vi tager en fest mere. Det er bare helt sikkert gode mennesker, der er godt kollegaskab, og sådan, man får lov til at sådan, have en god kundekontakt, og gøre meget for mig. Ja. Men ved I hvad, sidste år der fik jeg kemo og fik fjernet mit ene bryst, og altså, prøv at høre, den her butik, den kørte bare alligevel. Altså, de tog bare føringen og styrede hele lortet, altså. Det har været så fint. Det er sindssygt nok, ikke? Så bliver man
får man noget tilbage igen. Det er dejligt. Det er helt rørt. Ja, det var ikke så sjovt. Jeg hedder Justus, og ja, jeg har arbejdet her i 7 år. Jeg hedder Magnus, jeg er 20, ligesom Justus. Ja. Jeg har været her i 4 år. Mm. Og vi er bare super glade og søde. Ja, super, super søde. Altså det unikke ved den her ost er først og fremmest den virkelig intense smag af trøffel, men også den smukhed, hvis vi lige zoomer ind her. Vi kan jo fremhæve nogle af vores personlige favoritter, Justus, tænker du? Ja, det samme, altså, som her. Og det er selvfølgelig en trøffel pecorino fra Sardinien, som vi jo også har fat i tidligere. Det er noget, vi rigtig godt kan lide at give smagsprøver på, fordi vi simpelthen synes, det er så lækkert, og det skal folk bare have med hjem. Det er virkelig sådan en smagsexplosion, ikke? Det er virkelig en flot ost, så er vi både med hvide trøfler og sorte trøfler. Ja, det. Så det er, men det kommer også tit an på, hvad folk ligesom kommer ind og spørger om de nu skal have et godt tapasbræt, så fordi så kører man ligesom, jeg kan godt lide at sige blå, blød, ged og ja, så hård saltet, ikke? Man også har sådan en kikkede smør, som jeg selvfølgelig har blivet med på os. Så kan man hurtigt give nogle forskellige hvad det hedder, anbefalinger. Og vi plejer jo at komme til sammen, ikke? Ja, så skal folk altid lige smage dejligt, så de kommer til, fordi den smager vidunderligt, ikke? Det er klart. Hvad er det, der er så lækkert ved den kommer? Jamen, det er krystallerne og dybden i smagen. Og sådan, ja, den har så meget smag og også lidt frugtighed, der også gør den vildt god. Og så er det virkelig en tradition, at den blev lavet, den vi har, den vores yndlings blev lavet i 3 år. Og virkelig, altså sådan, det er jo sådan, det er jo en ost, hvor der er en, der går og vender den 2 gange om dagen. Ja. For ligesom at sørge for, at den holder sig i skallen og har den godt, så den ost, der bliver passet rigtig godt på et lille, lille baby. Magnus, han er meget sådan ham. Du, han ved mange ting og fortæller, og jeg er sådan... Det gør du sgu også. Ja, det er dumt sagt af mig. Vi har kun ting, vi selv kan lide. Vi kan godt have ting på hylden, som ikke er noget, vi er vilde med, og det er fordi, vi prøver det af. Vi køber alt nyt og smager det. Altså, der er, sådan er det. Og så er der noget, der bliver hængende, fordi vi hver især har vores egne favoritter. Og blandt andet Bianca, hun har jo fundet sin egen favorit i en schweizisk ost, der er en creamy gruyère. Og altså, den har vi andre ikke solgt. Det er Bianca, der sælger den ost, og hun sælger mange creamy gruyère om ugen. Og det er, der er masser, der kommer tilbage efter det. Og sådan er det. Drengene elsker comté, for eksempel. Så det er også vores... man sælger jo det, man godt kan lide selv, for så kan man stå inde 100% for det, man sælger. Vi er 14 ansatte. Alle får lov at være med til at vælge, hvad der skal være her. Ja. Så, det strækker bredt fra det, den ene kan lide, og så til noget... Ja, det gør det. Altså vi har alt. Altså fra milde øste til sindssygt stærke øste. Altså jeg kan jo godt lide, at det sparker lidt. Jeg er vild med Roquefort for eksempel, ikke? Og det er helt sikkert, at det er Justus også. Men ja, vi har alle oste. Det har vi. Og hvis ikke vi har det, så får vi det hjem. Og især hvis vi ikke har hørt om det før, så skaffer vi det. Fordi det skal man. Altså man skal vide alt om ost, ellers er det ikke sjovt. Og det er også derfor, det gør det sjovt for os, fordi vi hele tiden, der er hele tiden noget nyt at lære. Altså man kan ikke stå i det her. Og det samme med charcuterie. Det går ikke lige så stærkt med charcuterie, men osteverdenen er så stor og så bred, så der kan man virkelig hele tiden blive educated, eller hvad det hedder, sådan noget. Ja. Og hvor mange oste har I? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 12. Hvis nu vi bare skal regne med, at der er 25 per hylde deroppe slags, så har vi 200 slags oste. 175 måske. Hvad er jeres bud? Det er 200. Ja. Og hvor mange slags, altså mange forskellige slags sælger I sådan på daglig basis? Det kan man aldrig sige rigtigt. Nej. Jeg tror faktisk, vi sælger stort set på daglig basis en af hver slags. Der er enkelte, der måske får lov til at ligge lidt længere, og det kunne godt være sådan noget helt stærkt gedegorgonzola eller sådan noget. Men så kommer de i weekenden, så hvis vi samler det på en uge, så tror jeg, at vi er hele vejen rundt. Hej, hej. Hej. Kan jeg klare nogle service til dig i dag? 3 stykker. Men var I to så også glade for ost, inden I startede med at arbejde her? Jeg tror, man har det måske også lidt derhjemmefra, men så får man jo også en anden kærlighed for det, når man arbejder med det. Det er helt sikkert en kærlighed, der er vokset på en. Den tror jeg, at man ligesom lærer sådan at... Også når man bruger så meget tid og noget, og sådan... Lærer man ligesom også at gå op i det, man laver. Og så er jeg godt blevet sindssygt glad for øster. Altså, begge to, det er... Jeg har lige fået hjemmefra, og mit køleskab er
Det lyder godt. At være siger, Magnus er den eneste 20-årige lejlighedsejer, der har en figurino med trøfler i sit køleskab. Hej Kini. Okay. Hej. Hvad er det, der sker i dag? Vi deler smagsprøver ud på en gruyère fra en lille mejerist, som ligger langt oppe i bjergene i et smukke gruyèreområde. Og den har ligget 12-18 måneder og har lavet nogle dejlige saltaflæringer. Og hvad var din vej sådan til at komme til at arbejde i en ostebutik? Hvad er din baggrund inden for det? Kun at jeg har en 100% personlig interesse i madlavning. Og i virkeligheden var det et brancheskift for mig, fordi jeg havde været i et job i 7 år, hvor jeg var rigtig glad for at være. Og jeg var butiksbestyrer og fik en rigtig fin løn. Og jeg følte bare, at det var for nemt, at der skulle ske noget nyt. Og det var på Gamle Kongevej. Og så mødte jeg Allan, så sagde jeg til ham, om ikke han havde brug for en ny medarbejder. Så det var i virkeligheden tilfældelsen, altså hvad hedder sådan noget, tilfældighederne, der simpelthen banede vej for, at det var det her, der skulle være mig. Altså selvfølgelig har man altid haft en følelse af, at man gerne vil være selvstændig. Den kan jeg ikke løbe fra, men... Og jeg har også altid haft en følelse af, at det godt måtte være med mad. Men at det lige skulle blive en ostebutik, det havde jeg ikke set i TI-bladene. Og den passion for mad og madlavning og sådan, hvor stammer den fra? Helt sikkert fra min far, som var virkelig dygtig til at lave mad og ingenting og få det til at smage rigtig godt. Og så man også, altså jeg voksede op på Vesterbro uden en rød reje, så man blev også bare god til at trylle noget frem af ingenting, så man havde bare noget, der smagte lidt godt. Så det tror jeg også er det. Så du har også, hvad kan man sige, sådan en forankring i Vesterbro? Jeg er født i Saxogade, og jeg er gået på Ønslagsgade skole, og nu bor jeg i Valdemarsgade, så man kan sige, det er ikke, jeg har ikke bevæget mig sindssygt langt. Det eneste, jeg har set, det er, at bydelen ændrer sig fra at være slum til lige pludselig at være, hvilket både er fedt, men også rimelig sindssygt at opleve. Kan du sætte nogle flere ord på, hvordan den udvikling har været? Altså, det var virkelig slum. Det var jo narkomaner og prostituerede og masser af lejligheder, der var ubeboet og smadret. Og til nu, hvor man ikke engang kan købe en lejlighed, hvis ikke man... har et sindssygt job, ikke? Altså min klasse, der havde, jeg tror faktisk kun, der var en, der havde forældre, der havde job. Resten var på bistandshjælp. Så det er der, hvor vi er, ikke? Jeg ved, hvad EFF'er er, fordi det var det, lærerne sendte os ned efter i timerne. Altså det var Vesterbro. Vi havde bad om mandagen, så fik man en gul svamp, og så var det ned i badehallen, og lærer at gå i bad, ja. Tavner du noget af det gamle Vesterbro? Jeg synes faktisk stadigvæk, at Vesterbro rummer mangfoldigheden, og det er altid godt at kunne lide. Jeg synes også altid, at Vesterbro har været fyldt med masser af liv, og masser af, der sker ting rundt omkring. Jeg synes, at det selvfølgelig er det at styre for de små folk, der gerne vil noget at komme i gang. Men jeg synes stadigvæk, det sker rundt omkring, og det kan jeg godt lide. Så I er begge to fra lokalområdet? Ja, det er vi, ja. Ja. Jeg voksede op lige op ad gaden på den anden side krydset, du voksede op på. Valdemarsgade, som ligger lidt den her vej, ja. Så det er virkelig en lokal business. Det må man sige. Hvad er du voksede op på gaden? Lige op på gaden, altså den gade, der går i forlængelse af Værendamsvej. Men kan du fortælle lidt om, hvad er det særlige ved Værendamsvej? Ja, altså jeg synes for mig, at Værendamsvej bare er et sted, man ikke har lyst til at forlade. Jeg er flyttet lidt længere væk nu, men jeg har jo bruger det meste af min tid her. Det er virkelig... Især når man har været i lang tid, så man kender jo alle menneskerne på gaden. Det er jo tit, men hvis man sidder på en café, så siger man jo, det er de samme stamkunder, der går forbi, og så hilser man. Det er de samme mennesker, der færdes på gaden. Ja. Det er nogle søde mennesker, der har forretningerne. Det er virkelig en pulserende, det pulserende byliv, ikke? Ja, der kører. Det er også sådan, altså, min kæreste bor på gaden, så jeg arbejder her på gaden, mine venner bor lige rundt om gaden. Altså, det er bare et sted at være, synes jeg. Ja. Det er så nice. Det er en lille boble, men en boble, man er glad for at være i. Helt sikkert, ja. For at blive lidt i det her med sådan, ja, Vesterbro og sådan, så I tænker i forhold til dem, der kommer og handler her, hvem er det typisk? Det er helt sikkert både Frederiksbergborgeren, nu er vi også på Frederiksbergs siden, som har en helt anden klasse,
Og så er der også den almindelige vesterbruger, ham som faktisk ikke har særlig mange penge, men som altid har sat pris på kvalitet. Få en god ostemad, købe noget godt til sig selv og være glad. Bruge livet på at være god ved sig selv, og det er faktisk kendskabet ved mange af vores kunder. Ikke? En sådan helt konkret ting, der skete for mig, da jeg startede her, det var, at der kom unge piger, der skulle have ost og hjem og drikke vin. Hvor jeg var sådan lidt, okay, der er jeg jo vokset op med, at man købte Faxe, øl og en pose chips, hvis man skulle hygge sig med veninderne. Så det var sådan, kontrasten var kæmpestor. Og det er også kontrasten mellem vores kunder, helt sikkert, bortset fra, at når de kommer her, så vil de også gerne bruge pengene på et ordentligt stykke ost. Det er helt sikkert også blevet moderne. Vi har også, og det mærker man jo også, når man har været i sådan en forretning som det her i mange år. Altså, der er også food fashion, ikke? Og det ændrer sig selvfølgelig også hele tiden. Og jeg synes, det er en dejlig måde, at folk har fundet ud af, at de kan spise sammen på, i stedet for, at de går på en restaurant, og det er overstået på 0,0. Så kan de købe nogle rigtig lækre stykker ost og charcuterie, og sætte sig ned og have nogle lange, hyggelige aftener, hvor der man sidder og spiser sammen på en rigtig rar måde. Der er vi lån for syden, og det kan altså noget. Det er der en grund til, at de laver så meget. Kan du sætte nogle flere ord på, hvad er det kan, den måde at spise sammen på? Det er super socialt, og det er super afslappende, og det giver bare både verden og gæsterne en anden måde at spise sammen på. Og jeg tror også, det er derfor, at når man går på restaurant nu, er det tit, at man får de der deleplates. Fordi de godt er klar over, at det, man skaber, når man sidder sammen, det er unikt i forhold til, når man får serveret en bøf på en tallerken, som er spist på no time. Det er meget interessant det her med, sådan, at området, omgivelserne har ændret sig, men der er også sket noget med den måde, vi spiser på. Mm-hmm. Sådan, ja. Det har ændret sig på mere end et plan, kan man sige. Altså, vi har længe gået ud, ikke? Altså, man længe ikke haft, også fordi jeg tror, vi de fleste er så mega nervøse for at få uanmeldte gæster også, så man er pisse travlt med det hele. Det skal være boligmagasin, når vi får gæster. Men hvis vi både skal klare det og lave fire retters menu, så er det ligesom også, vil man gerne kunne servere noget, der er lækkert, uden at man skal have så meget stress på. Så tror jeg, at det her, det kan være med til, at vi igen går hjem og sætter os ned, og det er jeg sikker på, at det også har gjort, altså, at vi går hjem igen og slapper lidt mere af. Justus, så er du kommet straks til dig hjem. Ja tak. Sandwichtid på Focaccia. Ja tak. Hvad er det, I har set på Instagram? Det er de der lækre focaccia, der. Så tænkte vi, det skulle vi ned og prøve. Har I også med stracciatella? Faktisk er vi ikke lige ud for stracciatella, fordi det havde så travlt i hverdags. Ah, okay. Ja. Ja. Så jeg vil gerne finde noget andet gode, Stine. Okay, jamen det er ja. Hvad er det, I laver på de sociale medier, siden at folk kommer efter sådan en sandwich, de har set? Jamen, jeg tror, det er sådan en blanding af god energi og sådan nogle virkelig sjove produkter, som folk synes er sjovt at se. Altså, så skal vi en kæmpe ost op, og så laver vi en lækker sandwich, og så står vi hyggesnakker lidt imens, og bare sådan det der med, der er lidt gang i den, og nogle unge folk, der laver noget. Sådan. Det der med, det er også sådan lidt, altså sådan, det, man kan mærke, det er sådan lidt mere ægte, altså det er ikke så opstillet, altså selvfølgelig så tager det et video, men vi taler også bare lidt meget lidt sammen, og det er jo ikke fordi vi står og eller når man nu skal, vi går efter det mere bare sådan, nej, godmorgen, og hvad laver vi her, og sådan. Jeg tror folk godt kan mærke det der med, at vi hygger os hernede, mærke en god stemning igennem linsen, og så at det ligesom er ægte. Nej, og hvad er det så, hvad er det, I har lagt op, som folk kommer og efterspørger, fordi de har set det? Jamen, det er både vores flotte tapasfad, og det er vores sandwiches, og det er en dejlig stykke komte, eller et godt stykke gammel knas, eller ja, det er næsten alt faktisk. Det er meget sådan forskelligt, ja. Så der er sådan noget med sådan at skære de der store ost op, og så se sådan, okay, det stykke ost, man køber, kommer faktisk fra et ordentligt jul, ikke? Jo, det er det. Jeg tror bare, at folk synes, det er spændende at få et indblik i en verden, som man ikke måske kender så meget til, ikke? Ja. Kommer der også turister? Ja, også masser af turister også, ja. Som også har set det sådan. Så hvis kommer der nogle fra Spanien og siger, ah, we saw you on Instagram, guys, et eller andet. Så er jeg sådan, what? Hvad sker der her? Okay, Justus, hvor du begynder at tale lidt spansk, ikke? Jo, vamos. Hej Anton, det er blevet weekend, og der er lige kommet dejlige baguettes ud af ovnen. De er slået i lugen og super gode til lørdagens strabasser. Kom ned og få et baguette og en dejlig ost, som Magnus forklarer. Hvis man skal bruge en dejlig ost, så skal man altså måske have fat i sådan en her. Det er en lokalproduceret gedemælk fra Copenhagen. Goat cheese. Dejlig, helt frisk, lavet for 2 uger siden. Så godt for et stykke varmt flyt eller et stykke lækkert varmt brød. Vi ses i butikken.
Jeg tror faktisk, meget af det, man køber her, det er service. Og det er en service, som du ikke kan få nogen som helst andre steder end i specialbutikker. Og som kunderne har glemt. De har kommet til at handle alt for meget i Netto og alt for meget i supermarkederne. Og her kan vi både vejlede og sammensætte og give dem de aller ypperste produkter. Altså både ting fra producenter på allerøverste hylde, som de ikke kan opnå at få og købe andre steder. Og det tror jeg også, man ser, når man går ind i torvehallerne. Det er det, som forhåbentlig kommer til at ske efter Irmas død, ikke? At der er flere, der åbner nogle specialbutikker, vi er flere, der kan hjælpe den almindelige borger til at komme tilbage til at spise noget ordentlig kvalitet. Det er dejligt. Hvor mange år har du handlet her? 15-20? Ja, det er mange år. Det er også det, vi snakkede om tidligere i dag, med det er så hyggeligt, at man får en relation til kunderne. Jo. En rigtig stamkunde. Ja, det er en ægte sammenhånd. Ja, det kan man vel roligt sige. Ved du så altid, hvad du behageligt ved? Det er det, de ved. Hvad er det, jeres service kan, som Netto ikke kan? For det første kan vi hjælpe med at sammensætte. For det andet så kan vi også fortælle dem om produktionerne. Vi er helt tilbage til den lille bonde. Vi ved, hvor køerne er gået. Vi ved, hvor dyrene er slagtet. Man kan også stå i situationer selv, hvor man siger, at jeg skal have 20 gæster, hvor meget skal jeg bruge. Og det kan godt være rigtig svært, men sådan nogle ting ved vi med mange år på banen. Og vi kan også hjælpe med at sætte det sammen med et glas vin. Vi kan også anbefale opskrifter til vores produkter, så der er, jeg synes, vi... Det er også på et personligt plan. Man følger også små børn, der er kommet her fra de helt små til de bliver store, og de er med til at... Man ved, hvornår de har fødselsdag, og man kan mærke på sine kunder, hvornår de køber ind til hvad. Og det er super personligt, og det er en rigtig rar måde. Og jeg tænker tit, det er, må være ligesom, når man går til frisøren, og man bruger den samme frisør altid. Det er, man er i en tæt relation til sine kunder. Så det er en super dejlig job. Hej Justus. Hej Magnus. I dag skal I følge med, fordi vi laver den ultimative sandwich, mig og Magnus sammen. Hvad hedder den? Jeg tror, det hedder en Magnus Justus Special. Ja, tak. Hej Magnus, hvad er det vigtigste komponent? Altså, selvfølgelig et af de vigtigste er jo klart et lækkert, friskbagt baguette. Shit. Den bedste sandwich. Jamen altså, mig og Magnus vil godt lige tage lidt chili mayo i, og så en dejlig stykke gammel knas, der har lidt dejlige krystaller, og så måske en god fennikelsalami eller lidt parma, og så nogle tomater og nogle artiskokker på toppen, og så har man altså en komplet sandwich. Ja, sådan nogle lille syltede, lidt sødløg, vi også ja, bliver glade for. Ja. Magnus, hvad skal du med i? Strøg chili. Giver sandwichen noget karakter, synes du? En lille kant. Ja, så. En lille smule. Vi har en lille tradition med, hver morgen så er det skiftes vi ligesom til at lave en sandwich, som vi deler ja. til frokost eller morgenmad. Og så der eksperimenterer vi jo lidt, ikke? Og så er der altså en konkurrence, hvem kan lave den bedste. Ja, og det er jo tit, man nogle gange er sådan lidt... Ikke lige i dag. Nej, det var ikke i dag. Og nogle gange er man... Så rammer man den. Så rammer man den. Hvad skal du have med i, Magnus? Selvfølgelig. Og det er selvfølgelig en rigtig lækker ost. Vi har her valgt lækker grobelad Vesthavsost. Ja tak. Skide godt, Magnus. Ja tak. Det er klart, det er koppe. Det smager fucking godt. Så når koppe ind på, ser det så flot ud. Og hvad med lidt grøntsager, Justus? Der skal vi selvfølgelig have nogle af vores soltørrede tomater i. De smager skide godt. Så det er også sådan noget, I kan være lidt kreative med? Helt sikkert. Der er jo så utrolig mange valgmuligheder og sammensætninger, man kan lave. Det er også derfor, jeg tror, at folk kommer så meget igen, fordi der er så mange forskellige muligheder. Og også derfor, vi ikke er blevet trætte af det nu, fordi at, ja, det er kun fantasien, der sætter grænser. Ikke? Har I prøvet alle kombinationer, der findes, tror jeg? Nej, det tror jeg ikke. Det er, nu har vi begge to haft dem af dag, men der er ikke nogen, der er så gode til. Så jeg tror ikke, vi kan begynde at regne ud, hvor mange der er, men der er sindssygt mange. Så, ja, der er mange, ja. Men måske vi kommer til bunds i det på et eller andet tidspunkt. En skøn dag, når vi har været her i 20 år. Selvfølgelig prikken over juden. Et par til skotgjerter her. Det bliver man aldrig ked over. Og shit, hvor går det stærkt. Se en teknik, han har. Så er det clean cut.